Der var en kone på landet. Hun havde en høne blandt andet. Nu lægger æg er hønens fag, og denne kan et hver evige dag. Det var et par snise, da de blev talt, så det fandt konen ikke så galt. Hun dem forsigtigt i kurven fik, tog dem på hovedet og gik. Til staden styrede hun sin gang, men hun var ene, og vejen var lang. Skønt hun gik til af alle kræfter, nu tænkte hun over og regnede efter, hvor godt hun fik sine æg betalt. Og det var jo heller ikke så galt, jeg vidste. Således hun går og taler, for disse får jeg en hel ristaler. For dem kan jeg købe to høns, lad se, med dem derhjemme har jeg da tre. Hver lægger æg, og om ikke længe kan jeg handle igen og komme til penge. Jeg køber tre høns til de tre, jeg har. Se, det giver seks, deres æg jeg tager. Jeg sælger den halve, den anden rest skal ruges til kyllinger, det er bedst. Jeg får dig en hønsegård, tænk dig bare. Og den tager til, det er holdende varer. En del lægger æg og en del ruer ud, hvor jeg bliver rig, du søde Gud. Køber to gæs og et lille får, og bedre og bedre handlen går. Med æg og med høns og med fjer og med uld, til sidst får jeg pengeposen fuld. Jeg køber en gris, jeg køber en ko, og ved måske kan jeg købe to. Se, det giver af sig, og efter et år har jeg gård og folk og køer og får. Så kommer en frier ind i min stue. Han kysser min hånd. Og jeg bliver frue. For han har en gård, der er større end min. Jeg bliver så stolt og så fornem og fin. Jeg tåler ikke den mindste snakken. Ej, jeg skal videre og knejse med nakken. Og just som hun sagde, det gjorde hun så. Klask! Æggene der på jorden lå. Med dem den hele lyksalighed faldt. Og det var i grunden ikke så galt.